Selvom DM-favoritten Jens Mulvad i sin Toyota Celica Turbo med træk på alle fire hjul klart vandt 11 ud af de 16 hastighedsprøver i årets anden afdeling af DM i rally, så var det ikke nok. Forklaringen, ja, den er her på hastighedsprøve 6. Se godt på højre forhjul. Og her de sørgelige rester af Mulvads dæk. Sådan noget ødelægger dog ikke en rallykørers kampmod. Men skaber øget spænding. Starten på det internationale Hertug Hans Rally i Haderslev blev temmelig dramatisk. Alene på første dagen udgik ikke mindre end 21 af de 61 startende rallybiler. I øsende regn blev der lagt meget hårdt ud allerede på prøve 1. Her er nogle af topfavoritterne. Jan Mortensen Vordingborg i Ford Sierra Cosworth. Jens Mulvad Holstebro i Toyota Celica 4-hjulstrækker. Henrik Lundgaard, Opel Kadett GSI. Først i rækken af topkørere, der måtte sige farvel i utide, er den danske mester Jørgen Nielsen, der her ses i sin Opel Calibra, mens det endnu gik derudad. Den regerende danmarksmester gav i årets første DM-løb for en måneds tid siden sin Opel Calibra premiere ved at rulle med den allerede på prøve 3. Denne gang blev det kun til én prøve mere. På prøve 4 rullede han på ny ud af rallyet, og må nok hermed sige farvel til at generobre mesterskabet. Og cirka allerede 300-400 meter efter start, der er der nogen, der begynder at vinkle os ned i hastighed. Og det er jo tydeligt på, at der var noget, der var sket. Så vi tog farten lidt af og kørte om, og så viste det, at vi kom om i en hulvej, hvor der var skrænter på begge sider, der er Lærer Nielsen, som var væltet. Og han lærte og spærret vejen. Så I kunne komme forbi om at holde? Overhovedet ikke, vi holdt det i over en minut. Og det var sådan set, Jan Morten var kommet forbi? Han var kommet forbi og var færdig og kunne ud med mål. Og vi startede efter Jørgen der, og vi mister cirka en minut og 20 sekunder ved, at vi holder bag ved Jørgen der. Det er der ikke noget, du har ved? Nej, det er sådan er reglerne. Men Jens Mulvad har ikke tabt mål. På prøve 1 sikrede han sig hurtigste tid. Prøve 2 og 3 blev erobret af Jan Mortensen. På prøve 4 er det ikke kun Jens Mulvad i Toyota Celica, der forsinkes. Også Jan Mortensen i Ford falder tilbage. Henrik Lundgaard i Opel Kadett GSI får sin eneste prøvesejr. Prøve 5 vindes af Jens Mulvad foran Jan Mortensen med tilnavnet Jan Motor. Og det er nu mere end klart, at kampen på ny skal stå mellem disse to rivaler, ligesom det var tilfældet ved det første DM-løb i år. Jens Mulvads debut med den hissige Celica i Hobro var dog ikke helt problemfri. Rallyet blev hæmmet af snevejr, og netop da det sneede så meget, at Toyotaens firehjulstræk for alvor ville kunne udnyttes til fulde, så valgte løbsledelsen at stoppe på et tidspunkt, hvor Jens Mulvad i Toyota Celica 4-hjulstrækker var på anden pladsen efter Jan Motor Mortensen i Ford Sierra Cosworth. Hvordan ligger du nu? Ja, vi fører med 7 sekunder. 7? Prikket. Fører vi med, ja. Kan I holde det? Vi prøver det på det. Det håber vi. Men det er jo svært. Der er jo en hård kamp, og vi forsøger at holde dampen op, simpelthen. I er 8-9 sekunder hver efter, Jan. Ja. Kan I hente det? Vi vil i hvert fald gøre lige her det forsøg. Undgår bilen? Helt perfekt. Før prøve 6 er den tidligere danske mester Jens Ole Christiansen væk, da elektronikken i hans Peugeot 405 NI16 dør ud.
Prøve 6 er en rundbane, der passerer starten 2 gange. Her er det. Jan Mortensen i Ford Sierra Cutthroat. Jens Mulvad i Toyota Celica 4-hjulstrækker. Henrik Lundgaard i Opel Kadett GSI. Ove Pedersen i Ford Sierra Cutthroat. Niels Erik Jørgensen, Toyota Celica 4-hjulstrækker. Og alle spejder efter Jens Mulvad. Hvor bliver han af? Her er han med flat højre forhjul. Ved den efterfølgende pause kom forklaringen på, hvad der skete ude på hastighedsprøven. Ja, der sker jo det, at det ikke så lang tid efter start, der rammer vi en sten, som ikke var der, vi kørte prøven første gang. Det var en af de markersten, som lydvæsen der går ud? Ja, det var lagt 1000 meter ud, da vi kørte prøven her anden gang, da vi kørte den første gang. Var I klar over at punktere med det samme? Ja, det var vi, fordi det gav ingen kæmpe stor marge, og luften var væk lige med det samme. Prøve 9 vandt Jan Mortensen med 4 sekunder. Men Jens Mulvad sætter nu en næsten håbløs klapjagt ind og får noteret hurtigste tid på første dagens resterende prøver 10, 11 og 12. Første dags anstrengelse er over, og på de 12 hastighedsprøver har Jens Mulvad klart distanceret sig fra Jan Motor Mortensen, der må nøjes med 4 sejre. Tidlig næste morgen går det atter løs. Jens Mulvad er nu blevet helt dus med sin nye Toyota Celica 4-hjulstrækker og har lært at udnytte den optimalt. Hurtigste tid på prøve 13, 14, 15 og 16 tager Mulvad sig af, selvom Jan Mortensen hænger godt med. Prøve 16, dagens sidste, om målet og præmierne. Ikke alene for totalsejren, men også for de enkelte klasser, vinker forud. Klarer Kai Andersen i Peugeot 309 GTI sig også helt til mål? Jo, det gør han. Jan Mortensen vinder sikkert foran Henrik Gård i Opel Kadett GSI, og Jens Mulvad bliver som sagt nummer 3. I gruppe N-klassen måtte Holger Hale i Sierra med 4-hjulstræk se sig slået Pedersen i hans gamle Sierra Cosworth med kun baghjulstræk. På tredjepladsen kom Niels Erik Jørgensen i Toyota Celica 4 WD. Han havde endnu ikke fået sin nye motor fra Toyota Team Europa.